Hvad skal du lave i dag? Nej, hvor er du klam. Test det her lort af. Okay. Vi starter med sådan en lort. Hvad er det? Er det sådan en test? Det er sådan en parfumetest. Hvad dufter den af? Lort. Nej, det dufter et eller andet ansigtscreme. What the... Så har vi en Lady Million. Lad os bare se. Min næse klør. Vi kan fandme ikke få den ud! Ej, okay. Luk nu. Hey, Kira, du er næsten Sprøjt lidt med den sådan. Den er faktisk meget god. Hvad dufter den af? Jeg ved ikke, hvad det hedder. Men det er et eller andet sødt. Noget sødt. Så... Jeg ved ikke, hvad lugter du. Puha. Næste. Den her klamme lyserøde. Her, du skal lige vise den. Hvor kommer den fra? Det er Sense Omotion. Sense Emotion. Med en blomst på, og real time står der. Hvad ligner det? Det ligner en bøgskal. Ej, det ligner en eller anden krop. En damekrop. Ej. Ej, det er sprit eller lugt. Gammel dame eller et eller andet pis. Væk med den. Så har vi en Lacoste. Den har bare med at være god. Jonas, Jamen, det var... Men fanden har... Sådan der. Hvad ligner det? En trekant. Det lugter sådan noget sportsnude. Prøv lige at tage en slapper. Det er parfumer, det handler om, ikke mit ansigt. Sådan der. Lady Gloria. Lille Gloria. God sprog. Der er sådan noget sødt jordbær. Ligesom det der, hvad fanden er det nu, det hedder? De der læbepomade, de der babylip. Den der med jordbær. Er der nogen med jordbær? Nå. Det aner jeg ikke. Så Hvad er har det for en? det er en super playboy. Det er sådan noget frækt noget. Kæft dig lidt. Hvad ligner det? Nej, jeg må ikke bruge den. Hvad ligner det? Det ligner sådan... hvad fanden? En kanin. Jeg får hele tiden beskeder! Du er fan. Jeg kan ikke lugte en skid. Du sniffer den. Så har vi en Dales BQ Lulu. Hvor kommer den fra? Det står her. En Yuyang. Der står Lille Young. Det er Frankrig. Tror jeg. Lille Young. Hvad ligner det? En bøgskab. Ej, det lugter sprit. Det er sådan en, hvis man nu har været ude på sådan en sprittur, skal man lige have den på. Det var så denne video. Han er mono.